Motorvejen vil jo ødelægge noget i den jyske natur, fordi man jo laver sådan nærmest en 80-90 meter bred ingenmandsland ned igennem hele Midtjylland. Det er jo næsten som at rejse en Berlinmur ned igennem Midtjylland, som gør det svært for naturen og specielt dyrelivet at komme forbi den der barriere. De faktuelle oplysninger om materialer, som ligger omkring motorvejsprojektet her vest omkring Viborg, de viser en motorvejsstrækning på kort, som kører uden omkring store skovområder. Men fakta er, at motorvejen den pløjer igennem sammenhængende skov- og naturområder her vest for Viborg. Det er meget nemt at sidde og se på nogle kort og nogle linjeføringer. Det kan være svært, hvis man ikke er ude i det og fornemme, hvilke konsekvenser det har for vores omgivelser, vores miljø. Der er jo ingen, der har været herude og se, hvad det er for en natur, de vil ødelægge. Nu står vi her i en gammel egeskov, som motorvejen skal pløje lige igennem her bag Vimmer, og det ødelægger man jo. Og det kan man jo ikke bare genoprette. Det kan man jo ikke bare lave sådan en skov. Det tager flere hundrede år, før den kommer til at se sådan her ud, ikke?